om muslimernes religion, islam. Islam starter i Mekka med Mohammed, der kalder folk til den ene Gud, Allah, og at afgive tilbedelsen af nogen som helst anden guder. I løbet af 13 år kæmper Mohammed for at udbrede sit budskab i Mekka, men må så migrere til Medina, hvor han der havde gødet jorden og fået en række følgere, der støtter op om ham. De overtager herredømmet i Medina, og han vender så tilbage, generobrer Mekka, fjerner statuerne fra huset, Kaaba'en, og det bliver muslimernes hellige centrum og sted. Og det er mellem 600 og 622, at de hændelser foregår, altså efter Kristus. I løbet af de næste 30 år underlægger muslimerne sig hele Arabien, og de ekspanderer til Persien, altså Irak, de to store floder, Tigris og Eufrat, og når helt ind i Persien, helt frem til Indusfloden. Og når ind i Nordafrika, indtager Kairo og rykker videre ud i ørkenen, og 110 år efter Mohammed, altså 732, der er de muslimske hærfører helt op syd for Paris, og har indtaget Spanien, kaldt det Andalusien, og Marokko og Nordafrika, og hele området omkring Kairo helt syd for, helt ned til ørkenområdet i syd, og hele Arabien, og så helt til Indusfloden i øst, er blevet muslimske områder, og hvor islams religion og tro fylder. Så der er i dag 1,3 milliarder mennesker, der bekender sig til troen islam, lever efter den i forskellige omfang, og tolker den også forskelligt. Og det er den, jeg gerne vil genfortælle om i den her serie. Og det starter med Mohammed. Der er to billeder af Mohammed. Den muslimske egen forståelse af Mohammed og gengivelse af ham er, at han var et sendebud i rækken af Guds udvalgte, og han er kommet for at bringe folk det sidste sande budskab fra Gud. Han har fået åbenbaringerne, som er nedskrevet og blevet til bogen, Koranen. Det betyder den læste bog. Det er forskellige små tekster, der er blevet sat sammen til kapitler. Nogle af dem er længere kapitler, andre er mindre kapitler. Og det er 614 arabiske sider, 114 kapitler, som så rummer det essentielle af islams tro og religion. Så skal man forstå islam, skal man kigge på bogen, på Koranen. Mohammed er i den henseende ifølge muslimerne sekundær. Han er bare budbringer, han er fortolker og en, der viser vejen. Muslimernes billede af Mohammed er, at han var den her profet, sendebud i rækken af de tidligere profeter. Han er ven og bror til både Jesus og Moses og Aaron og David og Salomon og Noah og helt tilbage til Adam. Så han følger den israelitiske gengivelse, altså den ene Gud, Abrahams Gud. Og han bekender sig til at være i slægt med Ismael, Abrahams søn, som han viderefører budskabet efter. Resten af verden har en anden opfattelse af Mohammed. Nogle positivt, nogle mere negativt. Og det vil jeg også gengive her, at Mohammed bliver set på som et barn af den korektiske stamme, som var en af de største stammer, Quraysh, i Mekka, men han var en af de ringe slægter og forældreløs under bedsteforældrenes herredømme. Og han får så som 40 år i de her åbenbaringer, men det er i virkeligheden nogle forskellige inspirationer, han har fået fra forskellige religioner, og han har samlet sammen i et poetisk og stærkt sprog. Nogle gange er det fragmenteret, andre gange er det meget fin dækning. Men han skulle i det hele taget være en slags epileptiker, der
pludselig får sådan nogle helt særlige inspirationer. Og han har været inspireret af kristne apokryfe kilder, altså ikke godkendte kilder om Kristus, og han har lyttet til, hvad jøderne har sagt og gengivet det som advarsler til sine følger. Så ikke muslimer vil kalde Mohammed for en epileptisk grubler med visioner og et stærkt poetisk sprog, som han brugte til at føre araberne sammen og til at overtage herredømmet med og senere ekspandere dette herredømme. Muslimer er vildt uenige i det syn og betragter det som en falsk forståelse, fordi Koranen er ufejlbarlig og er svær at modsige og er fuldkommen fra Gud. Og på den måde ser de Mohammed i det lys, mens resten af verden, der ikke tror på islam, ser Mohammed i lyset af de socioøkonomiske vilkår, der var i Arabien. Araberne har oplevet folkevandringer, og de har været isoleret også inde på deres halvø, har udviklet et stærkt sprog, som de gengiver udenad, og så er de også blevet presset af samtidens forskellige store riger, hvor man så ser, at der er kommet store verdensriger, som har trængt sig på araberne. Der var det persiske, og der var det romerske. Og de havde fra hver sin ende, en fra nordvest og en fra nordøst, dannet grænse om araberne. Og araberne har så været i kontakt med dem, og på et eller andet tidspunkt var araberne virkelig i stor splittelse. Og på denne måde kom araberne til at blive lidt vasalstater og vasalgrupper under større herskere. De kom under Roms storhed, og de kom under perserkongens overhøjhed. Det sydlige Arabien i Yemen var i politisk forfald og var kommet under etiopisk konge herredømme, men da de var blevet kristne, så søgte de ikke-muslimske araber hjælp hos perserkongen Khosrow for at få styr på Sydarabien, og dermed bliver Sydarabien også persisk. Så der var bølger af verdensbegivenheder omkring araberne, men de lå der beskyttet ind i deres halvø imellem alle de her store begivenheder. Der var ikke meget for de store verdensherskere at hente i Arabien, men der var en kontakt. Arabernes nedarvede religion var naturdyrkelse, dyrkelse af himmellegemer, dyrkelse af små statuer. Man tænkte på hellige træer og stene, og man havde den hellige sten i Mekka, som man mente var en meteorsten. Fra gammel tid var blevet en særlig tilbedt sten. Så en kultur var vokset frem omkring de her ceremonier. Og man havde vage anelser til den gamle semitiske tro med den gamle abrahamitiske rejse, som ifølge araberne var også noget til Arabien, og som efterlod sig Hagar og Ismail i omkring Mekka, og på denne måde har de anelser tilbage til Abraham. Så Arabien var et samlingssted, altså Mekka var blevet et samlingssted for Arabien, men de dyrkede forskellige guder, de gik meget op i handelsrejser og førte karavaner. De var ikke særlig religiøse, men de var meget poetiske og elskede kærlighedsdigte, dødsklager, kampsange. Og det klingede meget, meget stærkt igennem med nogle religiøse toner og med nogle stærke lidenskabelige tanker og følelser. De havde forskellige syn på naturen og på livet. Og iblandt dem var der jødiske kolonier, særligt i Nord- og Centralarabien, vestlig Arabien, fordi jøderne havde ventet på den store messias og konge, og de havde forskellige anelser om, hvor denne konge kunne bryde frem. Der var tegn, der tydede på, at det godt kunne være sket i Arabien, og andre var, at den her frelser kunne bryde frem omkring Irak. Så de bosatte sig forskellige steder i deres søgen og venten på den store udfrier. Og dermed var araberne i kontakt med jøder og kendte til dem. Kristendom var kommet til senere og var kommet sydfra via Yemen og havde vundet en vis udbredelse under Etiopiens kongeherredømme.
Men da perserne så overtog Yemen, tvang de den kristne tro lidt i sig selv, og det blev til små forskellige enklaver af kristne, der så forblev stærke i Arabien. Og der kom Zarathustras forestillinger også med de persiske erobrere. Og man aner der en kulturel påvirkning fra perserne via gassaniderne. Og via gassaniderne en kristen påvirkning. Så man havde tanker fra Persien og tanker fra Rom i Arabien samt jøderne iblandt sig. Og man mener også, at omkring år 500 efter Kristus var den store Mazdak også på færde med sine tanker og havde også påvirket araberne. Han propaganderede for en makinæisk lærer, om mekanismen har jeg fortalt om i tidligere optagelser, og han talte om en religiøs kommunisme som ideal. Så der var i det 6. århundrede en mangfoldighed af religiøse forestillinger og lærdomme, som araberne var i kontakt med, men de selv havde en forestilling om forskellige guder og en gammel stammeslægt, hvis kultur og historie betød meget for dem og var gengivet i sproget. Og det er her, at Mohammed så bliver født i 570 eller 571, man er lidt uenig om datoen der, i den quraishiske stamme. Og han var af den lidt lavere del af stammen. Muslimer hæver Mohammed til at være blandt de finere del af stammen, så her er der også to forskellige syn. Han er under bedstefarens varetægt, hans forældre dør som barn, og både hans bedstefar og sidenhen onkel tager sig meget af ham. Og Mohammed bliver både forhyrde og senere købmand, i det han gifter sig med en rig hans datter, kvinde, der hedder Khadija. Og han var på et par karavanerejser op til grænsen til Damaskus, og begynder så som 40-årig at komme med de her budskaber. Muslimerne gengiver det som starten på åbenbaringen. Englen Gabriel er mellemledet mellem Gud og mennesker. Han åbenbarer sig til Mohammed, ligesom han har gjort for de andre profeter. Så den her hellige ånd, som også var kommet til de andre profeter, Moses og Jesus og andre, er nu kommet til Mohammed. Sådan bliver det gengivet med muslimernes eget forestilling. Forestillingen fra andre historikere og folk, der har betragtet islam udefra, er, at Mohammed der begynder at få de her epileptiske anfald og isolerer sig i grotten i Hira og begynder at ligesom meditere dybt over tilværelsen og begynder at kunne fremsige de her store poetiske sætninger, som så bliver til Koranen. Men Koranen selv forsvarer synet på åbenbaring og siger, at Mohammed var analfabet og har ikke kendt til noget af alt det her førhen, og hvis det her var et mands ord, så vil I kunne finde mange vildledende tanker og fejl i den, og det kan I ikke, udfordre Koranen menneskeheden. Hvilket har været et af de store argumenter for folk, der har vundet, der har forsøgt at overtale andre om islams sandhed, at sige, at Koranen er uden fejl, Koranen er fuldstændig, og der er ingen store indre modsætninger i den, hverken i skriveform, eller i metodik, eller i sprog. Den er fuldkommen på alle mulige måder, og det kan Mohammed ikke have gjort, fordi mennesker er ufuldkommende, inklusiv Mohammed, og han ville ikke kunne have gjort det uden Guds hjælp. Men Mohammed får det her profetiske kald som 40-årig, han starter så sin mission og vender tilhængere til sig, og får også fjender iblandt sin egen stamme, der betragter ham som en gal digter, der forsøger at overtage herredømmet og på radikal vis ændre stammernes kultur og skikke. Og de bekæmper ham hårdt, og han vinder nogle tilhængere, som også bliver forfulgt, og sådan fortsætter det i 13 år i Mekka, hvor åbenbaringerne flyder en efter en, og det kan man læse i det, man kalder mekanske surah i Koranen, altså surah, som fortæller om særligt om Gud og om universet som en kilde til at kende skaberen.
Det har jeg fortalt om i de 5 temaer i Koranen, som jeg tidligere har optaget. Men i de her 13 år, han forsøger at vinde tilhængere i Mekka, går det skidt. Der er forfølgelse, og han migrerer så i ly af natten og på flugt sammen med den eneste ven, Abu Bakr, til Medina. Og der skifter forholdene så, og i Medina etablerer de så et samfund, og der kommer nogle andre typer åbenbaringer og vers, der prøver at ligesom sætte normerne for samværet muslimer og ikke muslimer imellem, om ægteskabsregler, om strafferegler og mange andre synspunkter i forhold til, hvad der foregår. Det hele er i stadig flydende poetisk sprog og med mange sceneskift, hvilket har fået ikke-muslimer til at tænke, at det her er en lidt mere doserende, tør stil, som Mohammed så anlægger der, som om det bare er ren lovstof. Men et nærmere kig viser, at det er mere sceneskift, end det er den typiske lovstofform, vi ser i dag. Det er ikke gengivelse af lov, hvor det bare er side efter side af, hvad man gør og ikke gør, ligesom man ser hos nogle andre religioner, deres optegnelser over, hvad man gør, når en er død og ikke død. Sådan var det ikke. Det er nogle inspirationer, og det er nogle sætninger, som flyder over i forskellige former for fortællinger og scener. Men ikke desto mindre vinder han opbakning blandt araberne i Medina, og senere erobrer Mekka, og de overgiver sig så til ham og til islam. Kampene fortsætter med andre arabiske stammer, som også senere bliver underlagt eller overgiver sig til ordet La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Altså, der er ingen anden af Gud end Allah, og Muhammad er Allahs sendebud. Og det var det store mantra, store motto, store budskab, den store centrale læresætning, Mohammed kom med og udbredte og sagde, det her drejer sig om, at I tilbeder den ene sande Gud og fjerner jer fra afgudstyrkelsen. Han førte krige, men han lod også sine venner føre krige mod forskellige stammer, og de stammer sluttede sig så til dem, og senere udbredte de islam i øst og i vest, også ved kamp mod både romerne i Arabien og romernes tilhængere, og nåede helt til Syrien og Jerusalem og erobrede den, og så i Persien knækkede de den krakelerende perserige. Centralt for muslimer er Koranen og Mohammeds levevis. Så ud fra Koranen følger muslimer Mohammed, og ud fra hvordan Mohammed gjorde, tolker muslimer, hvad det er, Koranen prøver at sige. Man anvender også det arabiske sprog som kilde til at forstå både hvad Koranen og Mohammed siger. Og man forsøger at finde ud af, om de mange beretninger, som var efterladt efter Mohammed, nu også passede ved at spore dem til deres ophavsmænd, så det ikke blev til løse fortællinger og en masse sladder. Islams grundsyn er, at der er ingen anden Gud end Allah, det er ham, man skal tilbede for at komme i himlen og slippe for helvede. Og man skal tro på, at Mohammed var en sand sendebud og følge ham i, hvad han gør, for han er autoriteten og lederen. Mohammed var blot en tjener, Allah, så ham skal man ikke dyrke eller tilbede, men blot følge. Man skal have en tro på alle de forindværende profeter og Adam som stamfar, derefter Noah og så videre af den række af jødiske profeter, som man kender. Mange af dem er opremset i Koranen, som så fortæller, at det er de her mennesker, der er udvalgte, det er dem, I skal tro på. Islam er en ligelinje fra de her gamle israelitiske profeter og ned til nutiden. Islam har et særligt syn på Jesus og betragter ham som ren menneske, og her aner man så den arianske tanke, som jo var blevet fordrevet fra kirken i det andet århundrede efter Kristus, som jeg også gengav i tanken om de kristnes religion. Og man aner her, at Mohammed støtter tanken om Jesus som ren menneske, ifølge ikke-muslimer. Ifølge muslimer er det den sande, vej, så at der er kun én Gud, og han er hævet over tilværelsen, og kampen er mod Satan, og alt hvad Satan gør, er det onde. Satan betyder oprøren eller den bortviste. Fra et ikke-muslims synspunkt er
Mohammeds syn på Kristus og på Satan jo adapteret fra jødedommen og især kristendommen, hvor han bliver opsat som den onde, som er modsat Jesus den gode, men Jesus er henfart til himmel, og muslimerne gentager så den kristne idé om, at Jesus er udvalgt af Gud, men han er ikke blevet korsfæstet, han er dog faret til himmels, både i krop og sjæl, og vil vende tilbage og dømme mellem mennesker på et eller andet tidspunkt, og stadfæste den retfærdige rige. Så muslimerne sidder med en afventen på den store messias, ligesom de kristne gør det. Og der er også en anti-gud, en anti-messias, der også vil opstå kaosets herre og prøve at underlægge sig hele verden og jorden, men messias vil så komme i det mest kritiske øjeblik, hvor tingene er ved at slippe ud, håbet er ved at slippe ud og genoprette. Forskellen fra de kristne er, at islam fornægter ideen om treenigheden og Jesus' natur. De kalder ham for menneske og udvalgt sendebud og mirakuløst født og et ord af Gud, givet til Jomfru Maria, men på ingen måde en del af Guds selv eller inkarneret guddom. Og hermed fortsætter den arianske linje og vinder sin sejr gennem muslimernes tro og fortsætter endelig i dag med at udfordre den kristne treenigheds syn på Gud. Og her kan man også tænke, at jøderne vil være glade for at se, at der er kommet en religion, der både nævner dem og fremhæver deres historie og deres sejre og også deres syn på Jesus i forhold til, at han kun er menneske og ikke Gud, og der kun er én Gud, og han er adskilt fra at blive menneske eller inkarnere sig som menneske. Islam har et grundlæggende syn på verden som et sted, som er lavt og uselt, som et slags fængsel for de troende, hvor godt og ondt strides med hinanden, og det er om at komme ind på de gode side og på Guds side for at opnå frelsen i det næste liv. Det næste liv fylder rigtig meget for muslimerne, og det er der fortalt meget om, både i Koranen og i Mohammeds fortællinger og beretninger, så at muslimer har et klart og stærkt billede af det. Meget af det billede er senere blevet gengivet af Dante efter sine rejser i Nordafrika og gengivet i den guddommelige komedie og i Dantes Inferno. Og det er et billede, som muslimer havde flere århundreder før, af forskellige lag i helvede og forskellige straffe og forskellige steder i paradiset, som gror og giver forskellige gaver og nydelser til de troende. Så der er en meget stærk efterlivstro hos muslimer, og som er detaljeret beskrevet. Der er også en engle- og en djinneverden, altså djinner, de her væsener, der er skabt af ild, og engle, der er skabt af lysets materie. Og de florerer og arbejder blandt menneskene og er nedsendt af Gud med forskellige ordre, og de er hele tiden i strid med de her onde satans yngler, som han forsøger at fordærve menneskene med. Så islam går helt tilbage til menneskehedens første historie og fortæller, at striden er startet der mellem Adam og Satan, og efterfølgende har Gud forsøgt at oplyse mennesker ved at lade mennesker iblandt dem tale til dem og vise dem vejen. Og Mohammed er så den sidste i den her række. For at være muslim skal man bekende sig til troen om, at der kun er én sand Gud, og ingen andre guder er sande end denne ene Gud, som på arabisk hedder Allah, altså herren eller verdensherskeren. Og man skal følge profeterne og skele og lade sig inspirere af, hvad de siger. Og den sidste i rækken er Mohammed, og hvis ikke man tager ham med, så er man også fortabt. Islam påbyder muslimer at opretholde kontakten til Gud via bøn, både dag og nat, 5 gange om dagen, eller 3 gange om dagen i nogle tolkninger, og at faste i Ramadan, hvis man kan, at tage på pilgrimsrejse for at kredse om huset og mindes Abraham og Ismail og deres besværligheder og Hagar, Ismails mors, kamp for at finde vand til sin søn, i dyb tro på, at Gud vil være med dem. Og
Islam opfordrer til at give almisse og at udjævne forholdene for de fattige, så at de rige ikke skal have rigdommene iblandt sig. Islam fortæller muslimer, at de skal have den dybe tro på den ene Gud, og at engle og djender eksisterer. De skal bekende sig til troen på dommedagen, og de skal mene, at skæbnen rammer, uanset hvad man gør, men at man skal handle efter bedste overbevisning, og så vente på, hvordan udfaldet bliver, for man har ikke styr på skæbnen, man har kun begrænset mulighed for at handle. De her tanker er blevet fortolket lidt forskelligt over tid, og ud af det er der kommet forskellige islamiske grene. To af de største er jo sunni og shia, og dem vil jeg vende tilbage til i andet afsnit. Men nogle andre grene er også prædestinationsgrupperne, Jahmiya og rationalisterne, Mu'tazila. Så var der også de ekstreme Khawarij, og der var Murji'a, håbets parti. Og det er grupper, der er udsprunget af islams samfund, og som så forsøger at tolke både Koranen og Mohammeds budskaber i lyset af Guds retfærdighed og kærlighed. Allah er den mest nådige, mest barmhjertige, men han er også den retfærdige og den straffende. Hvordan kan man forene de her tanker, og hvordan kan muslimer vælge deres detaljer i troen? Det vil jeg også fortælle om i en af de kommende optagelser. Så opstod der også en strid om Koranen. Var den Guds ord ligesom en del af Gud, og det vil sige levende af Gud, eller var den skabt og dermed ikke guddommelig i sig selv, men udtryk for det guddommelige ord? Og således har der været forskellige tolkninger af islam, som har spredt sig til forskellige grupper og sekter. Nogle er bestået, og andre er gået under, og andre igen har fået nye former og klæder. Men blandt den største var striden mellem shia og sunnier, og som starter med en politisk strid og ender med at være en teologisk, altså en religiøs strid. Og det vil jeg fortælle om i anden del, sammen med fortællingen om, hvordan islams syn på samfund og politik og religiøse affærer også har udviklet sig, eller ligesom er blevet til under forskellige fortolkninger af teksterne. Det var slut på del 1.